Tak for det. Og jeg må simpelthen starte med at sige til jer, at jeg synes, det har været en kæmpe fornøjelse at lytte til diskussionen, både i dag og i går. Jeg har utrolig mange kommentarer til meget af det, der er blevet sagt. Så faktisk en lidt halvlang replik fra min side. Men først vil jeg gerne sige noget til dig, Harald. Harald Børsting. Harald, tak for din tale til den socialdemokratiske kongres i går. Det var som altid en fornøjelse, masser af holdninger og den der lidt særlige humor, som nok vi jyder forstår bedre end så mange andre. Man kan godt høre, hvor de delegerede sidder. Jeg vil gerne sige dig tusind tak for et rigtig godt samarbejde igennem årene. Du er en god kammerat. Du er en snedig forhandler. Du er en ørevrikkende charmeur. Og du er en ukuelig optimist, hvad angår ordentlige vilkår for alle i vores samfund. Harald, din indsats i vores bevægelse har været stor. Du har i din tid som formand for LO ført fagbevægelsen igennem svære tider, og du har gjort det godt. Der er meget, der skal fyldes ud for dine efterfølger, og det er ikke kun garderoben, jeg tænker på. Kære Harald, og jo, der skal betales lidt tilbage, for han ikke vil stemme på mig dengang. Nå. Harald, tak for din måde at være på, for dit arbejde, for vores fælles sag. Tak, tillidsmand. Jeg kommer til at savne dig. Også tak til dig, Alexander, og til hele DSU. Tak for dit indlæg, og tak for din opbakning. Men først og sidst, en stor tak til hele vores ungdomsorganisation. Vi er mange, der er rundet af DSU. Og det gør os alle sammen stolte at se, hvordan I bliver ved med at udvikle og styrke vores ungdomsarbejde. I tager opgaven seriøst, I går til den med stor energi, og I er lige præcis så utålmodige, som I skal være. Tak for det. Jeg synes, at jeres oplæg Ungeløftet er godt, hvad enten det handler om uddannelser, boliger til unge, som også Esben Korsgaard redegjorde for, eller hjælp til unge, der bliver ramt på sjælen, så har I svar. Og lad mig også sige det sådan, at Socialdemokratiet skal selvfølgelig være ungdommens parti. Hvis ikke vi er det i tilstrækkelig grad nu, så skal vi blive det. Og der blæser også andre politiske vinde end vores i Danmark. Og der er unge, der besnæres af de meget nemme løsninger på yderfløjene. Også her har vi brug for et stærkt DSU. Tak fordi I er med os. Tak for samarbejdet. Det tror jeg kan tillade mig at sige på vegne af hele den socialdemokratiske kongres. Der er naturligt mange af indlæggene, både i går og i dag, der har handlet om regeringspolitik. Og det er jo en klar understregning af, at der er behov for, at vi aldrig parkerer vores mandater uden for døren. Vi skal søge aktiv indflydelse på den førte politik, ellers overlader vi udviklingen af Danmark til de andre, og det går ikke. Der findes de, der ikke mener, at der er forskel i dansk politik. Jeg er ikke enig. Og det minder mig en lille smule om historien om dyrlægen og ham, der udstopper dyr. De to, de åbner en butik sammen, og udenfor på deres fælles skilt, der står der, ligegyldigt hvad, så får du din hund med hjem. Den går ikke. Den går ikke, og det er ikke rigtigt. Lars fra Kerteminde gjorde os fint opmærksom på det. Trine Bramsen viste os det på retsområdet. Den nye regering vil sænke den kriminelle lavalder til 12 år. Det bliver aldrig socialdemokratisk politik.
For når man er 12 år gammel, så går man i 6. klasse, eller i 7. klasse. Kan man begå fejl, når man er barn? Ja, det kan man. Kan man begå kriminalitet? Ja, desværre. Men min påstand er, at kriminalitet, der begås af børn, næsten altid har en sammenhæng med andre og bagvedliggende problemer. Og det skal selvfølgelig være sådan, at ligegyldigt, om man begår kriminalitet, når man er barn, eller ung, eller voksen, så skal det have en konsekvens. Overholder man ikke spillereglerne, skal der reageres. Jeg vil, at både hærværk og kriminalitet kan sanktioneres. Børn og unge skal have lov til at rydde op efter sig selv, når de begår fejlene. Men fængsel, det skal børn ikke. Og en sænkning af den kriminelle lavalder, det er og bliver en forkert vej at gå. Og så har vi Liberal Alliance. Et parti, der uden at ryste på hånden påstår, at social dumping det er noget, der er opfundet af den danske fagbevægelse for at skræmme danskerne. Hvor herre bevares. Regeringen drosler indsatsen mod social dumping ned. Liberal Alliance hylder dårlige lønninger og ringe arbejdsmiljø. I kan tro om, kan I. Vores kamp for et bedre og et stærkt arbejdsmarked er fælles med fagbevægelsen. Nicolai Wammen, ja, det må jeg gerne klappe af i øvrigt. Det skal ikke være sådan. Nicolai Wammen, han døbte i går Lars Løkke som nulvækstens åndelige leder. Og jeg kunne forstå på Kirsten Brosbøl, at der er nogen, der har mere behov for pavens velsignelse end andre. Det der med den åndelige leder for nulvæksten, det er sådan set et meget passende navn. De vil ikke bare nulvækst, de vil minusvækst. Vi vil noget andet. Vi vil vores velfærdssamfund, og vi vil slås for det. Og det er også et svar fra mig til Svend Bak fra Randers, som siger tingene meget direkte. Hvorfor reddede vi Claus Hjorts bagdel i forhold til kommuneaftalen? Det gjorde vi sådan set ikke. Vi har respekt for det kommunale aftalesystem. Ja, det var derfor, vi stemte. Ja. Men den stemme er hverken et ja til nulvækst eller til minusvækst. Det er regeringen, der har ansvar for kommuneaftalen. Og når det handler om at sikre flere penge til den nære velfærd, som Thomas Gyldal talte så rigtigt og så varmt om i går, så skal slaget jo slås i de kommende finanslovsforhandlinger. Igennem årene, der er jeg blevet kaldt meget. Og i går sammenlignede Peter Hummelgaard mig med en snegl. Det var en langsom en af slagsen, men dog ukuelig. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal mene om det, men jeg er dog glad for, at ukueligheden var med, også hos sneglen. Men billedet af, hvordan vi skaber et godt samfund, både på den korte og på den lange bane, er jo rigtigt, Peter. Det er ikke altid de store spring fremad, der er de bedste. Men de sikrer skridt i den rigtige retning, og det er det, vi fortsat vil være garanten for. Og det tema, der suverænt har fyldt mest i debatten, det der ligger os på sinde, er flygtningesituationen. Og der er rigtig mange af jer, der har taget ordet for at bidrage til den debat. Det er godt. For den her diskussion er uden enkle løsninger. Flere af jer har peget på behovet for europæiske løsninger i forhold til de udfordringer, vi står overfor. Det gælder blandt andet Signe Lund Winther fra Lolland. Jeg synes, at Christel Schaldemoses indlæg rammer vores EU-linje utrolig godt. Christel siger, at EU er løsningen på meget, men ikke alt. Vi kan i Danmark sagtens søge og ønske et stærkt europæisk samarbejde, uden at vi mister vores nationale afsæt. Vi er imod obligatoriske EU-kvoter.
Men det ændrer selvfølgelig ikke på, at vi vil tage vores del af ansvaret for den flygtningesituation, verden og Europa oplever lige nu. Eller sagt på en anden måde, når der kommer flere flygtninge til EU, så kommer der også flere flygtninge til Danmark. Sådan må det være. Vi tager selvfølgelig vores del af ansvaret. Som jeg sagde det i min tale i går, så har virkeligheden indhentet både Lars Løkke og Kristian Thulesen Dahl. De falske, simple løsninger, de duer ikke. Der er jo andre partier end os, der har holdt landsmøde og årsmøde og så videre her i weekenden. På et af dem hævdede Kristian Thulesen Dahl, at ansvaret for flygtningesituationen ved Danmarks grænser er mit. Og når jeg også Angela Merkels. Det er alligevel noget, men det er helt ærligt, ikke særligt seriøst. Jeg sagde i går til nogle af journalisterne, at den form for absurditet, det hører hjemme i valgkampen. Nu har jeg sovet på det. Det hører faktisk ingen steder hjemme. Fordi Kristian Thulesen Dahl, jeg ved godt, at du gerne vil snakke. Og jeg ved også godt, at du meget nødig vil tage ansvar. Men du har dog som minimum et ansvar for, hvor plat den politiske diskussion i Danmark behøver at være. Og nu vi er ved Dansk Folkeparti, så en ting til er den mere seriøse karakter. Jeg tror, der er mange forskellige holdninger i Danmark til, hvordan vi bedst løser de problemer, vi står overfor på flygtningeområdet. Sådan skal det være. Sådan må det være. Men jeg er meget uenig, når Dansk Folkeparti i går roser Ungarns håndtering af situationen ved deres grænser. De ydre grænser ved Europa skal håndhæves. Indsatsen skal styrkes. Men det skal ske på en ordentlig måde. Tåregas, trukne knibler, mad, der smides ud til flygtninge, som var de dyr, det er helt uacceptabelt, ligegyldigt hvor det finder sted, og det hører ikke hjemme i Europa. Brian Bisgaard fra Forborg er sammen med andre bange for, om vores socialdemokratiske værdier ikke er tilstrækkelige i spil, når vi diskuterer flygtninge og indvandrere. Kenneth fra Vordingborg og andre var inde på det samme. Jeg er enig i, at vi altid skal omtale mennesker med respekt, og jeg synes også, at måden, hvorpå mennesker omtales, ikke mindst på de sociale medier, tit er alt for brutal, for unuanceret og uden perspektiv. Det er en vanskelig debat. Og jeg vil gerne have lov til i dag at uddybe noget af det, jeg sagde i går. For venner, jeg vil gerne over for vores kongres og over for danskerne gentage, at antallet, vi skal evne at integrere i vores samfund, betyder noget. Og det er i mine øjne en misforståelse, når nogen kalder det højorienteret. For mig er demokrati meget mere end en styreform. Troen på det demokratiske samfund er for mig også troen på det demokratiske menneske. At være og leve i et demokrati er meget mere end at gå hen og stemme, når der er valg. Jeg tror på, at mennesker skal deltage. At demokrati også forpligter. Jeg tror med andre ord på medborgerskab. Et eksempel. Når vi for eksempel diskuterer reglerne for, hvornår man kan få dansk statsborgerskab, så er der nogen, der siger, at hvis en kvinde er analfabet,
så skal vi dispensere fra reglerne om, at man skal kunne dansk for at få statsborgerskab. Men er det egentlig ikke for uambitiøst? Vi har som parti og som bevægelse brugt mere end 100 år på at skabe et samfund, hvor alle lærer at læse og skrive. Vi er ikke i mål med det endnu, desværre. Men målet må da være, at alle, der er i vores samfund, skriver, læser og taler dansk, for hvordan skal vi ellers have en demokratisk samtale med hinanden? Hvordan skal man bruge sin ytringsfrihed, hvis ikke man kan skrive et læserbrev? Jeg fik forleden dag genfortalt et forældremøde i en første klasse i København. Der skulle 5 forskellige tolke, for at mødet kunne gennemføres. Det er da et kæmpe problem. For hvordan skal forældrene kunne samarbejde om deres børns fælles velbefindende, hvis ikke de taler det samme sprog? Hvordan skal man invitere børn hjem på børnefødselsdag, hvis ikke man kan tale med dem? Hvordan skal læreren få det rigtige samarbejde til at fungere med mor eller far, når der er en tolk imellem lærer og forældre? Selvfølgelig skal Danmark være et åbent samfund, hvor der er plads og brug for alle, hvor etnicitet og religion ikke skiller os ad. Men vores samfundsmodel, den kræver noget sammenhængskraft. Når vi ikke vil have lave ydelser, som foreslået af regeringen, når vi ikke vil have social dumping, hvor udenlandske lønmodtagere udefra presser vores lønninger, hvis ikke vi vil have afrikanske flaskesamlere i vores parker, så skal vi insistere på et velorganiseret og ordentligt dansk arbejdsmarked. Og hvis vi mener, at der skal være ligestilling mellem mænd og kvinder, og at intet ungt menneske skal underkaste social kontrol, så kan vi ikke, og vi vil ikke, acceptere parallelsamfund eller radikaliserede udemokratiske tendenser i nogen som helst form for afskygning. Og jeg er enig med Christian Westphal fra København i, at vi bør glemme taktik og skræmmekampagner. Men det her er heller ikke spin eller taktik fra min side. Jeg mener det. Og jeg er af den fuldstændig klare overbevisning, at der er kun ét parti i Danmark, der kan klare den her opgave. Der er kun ét parti, der kan finde den rette balance mellem humanisme og realisme. Vi vil behandle mennesker ordentligt, især når de er på flugt, men vi er samtidig realistiske, for der er en hverdag, der er en hverdag, der skal hænge sammen. Vi er det eneste parti, der kan det her, venner, og det må og skal vi være tro imod. Mange af jer har også knyttet ord til et andet vigtigt område. Det er vores sundhedspolitik. Vores regionsborgmester her i Nordjylland, Ulla Astman, kom med et godt oprids af, hvad det er for en situation, vi befinder os i. Vi vil som parti altid insistere på fri og lige adgang til sundhed. I Danmark skal det selvfølgelig ikke koste penge at gå til lægen. Og det er bekymrende, hvad regeringen måtte have af planer på det her område. Flemming Møller Mortensen kommer ind på det samme. Helt konkret har regeringen jo fjernet den ekstra håndsrækning på 35 millioner, som vi gav til fødegangene rundt omkring i landet. Og her er situationen i forvejen presset. Derfor håber jeg også, at I havde muligheden for at høre indlægget fra Malene Busk fra Aalborg. Jeg synes, Malene peger på noget meget centralt, som vi kommer til at bruge mere energi på. Og jeg er klar over, at det til tider er et hårdt arbejdsmiljø, der bliver budt. Malene peger præcis på de dilemmaer, som pleje- og omsorgspersonale står i næsten hver eneste dag. Og derfor bliver vi også nødt til at stille os selv spørgsmålet, gør vi det godt nok i forhold til vores omsorgssektor? Jeg er bange for, at svaret er ikke altid. Heidi Madsens indlæg var et andet i det her tema, som jeg synes er værd at trække frem. Vores sundhedspersonale bliver aldrig ligegyldigt tværtimod. Andre kom ind på de stigende udgifter på sundhedsområdet til bedre behandling og ny medicin. Det er jo grundlæggende godt, at lægevidenskaben hele tiden lykkes med at hjælpe mennesker på en ny måde, men det skaber også udfordringer.
Og det er jo sådan set det bedste eksempel på, hvorfor nulvækst i den offentlige sektor ikke er andet end et stort bluffnummer. Marie Gudme fra DSU brugte sine minutter på et andet meget vigtigt område, nemlig psykisk sårbarhed. Vi gav, mens vi var i regeringen, psykiatrien et tiltrængt løft. Og for mig er det helt naturligt, at psykiske lidelser selvfølgelig ligestilles med fysiske lidelser. Men Maria har samtidig ret i, at det handler ikke kun om penge. Det handler også om, at vi skal være dygtigere til for eksempel at inddrage de pårørende. Der har været mange stærke indlæg fra vores medlemmer af regionsrådene, og de bevidner alle sammen, at vi er heldige som parti med jeres engagement. Det er Connie fra Herning, det er Anne-Marie fra Roskilde, det er mange andre. Tak for det. Den fri og lige adgang til vores sundhedsvæsen og kampen for mere lighed i sundhed er central for os, og det opgiver vi aldrig. Vi vil have et Danmark i balance. Det har mange af jer heldigvis sagt. Tak for det. I sit indlæg sluttede H.C. Østerby af med at appellere til, at vi dropper det der ord udkantsdanmark og i stedet bruger produktionsdanmark. Der er jo noget om det. Kigger vi for eksempel ned over den jyske højderyg, så ser vi mange af de stærke danske virksomheder, der er til gavn for os alle. Men der er også udfordringer. Det synes jeg, Thomas Adelsgaard pegede på. Jeg synes, Christian fra Kolding havde en helt rigtig pointe i behovet for at sikre uddannelse til alle dele af Danmark. Det er afgørende, at udviklingen ikke går vores landområder forbi. Men udfordringer, de er også til for at blive løst. Og derfor lyttede jeg, sikkert i lighed med mange andre, med en særlig interesse, da både Holger Skov Rasmussen, der er borgmester på Lolland, og Frank, der er borgmester i København, talte. Det er et spændende samarbejde, I har fundet sammen om, de store byer har brug for resten af Danmark, og resten af Danmark har brug for de store byer. Samtidig viste Kåre Dybværs fremstilling jo meget fint, at det kan være meget godt at tale om at udflytte nogle statslige arbejdspladser. Men hvis den politik, regeringen samtidig fører, har store konsekvenser for beskæftigelsen i andre dele af den offentlige sektor, ja, så er vi jo lige vidt. Nej, det er vi faktisk ikke. Så risikerer vi at være endnu værre stillet. Jakob Esmann fra DSU sagde, at vores arbejdsmarkedsmodel er under pres. Og der er ikke nogen tvivl om, at vi som socialdemokrater ikke vil acceptere en udvikling, som den vi blandt andet ser i Tyskland, med mennesker, der går på arbejde og alligevel ikke kan forsørge sig selv. Fagbevægelsen er en stærk samarbejdspartner. Det er et fælles ansvar. Og jeg må sige, Mathias, du gav en utrolig levende beskrivelse af, hvor stor forskellen er på os og de borgerlige, ikke mindst når det handler om kampen mod underbetalt arbejdskraft. Det er en fælles kamp. Lone minder os om, at de borgerlige aldrig i virkeligheden har været forsvarer af den danske arbejdsmarkedsmodel. Det så vi jo ikke mindst for år siden, da samtlige af de borgerlige partier ønskede at indskrænke konfliktretten. For noget tid siden, det er ikke nogen hemmelighed, jeg går utrolig meget op i kage, for nu at snakke om noget helt andet. Der var jeg i Kvickly, det er der, man får den bedste kanelstang, når man er jyde og bor over i hovedstadsområdet. Det var faktisk ikke det med kagen, jeg ville fortælle om. Det var fordi, da jeg så var nede og købte kanelstang, så mødte jeg en mand, som jeg faldt i snak med. Det var det, jeg ville fortælle. Det var ikke egentlig kanelstang. Men den er god i Kvickly. Det er den. Jeg møder den her mand. Men det er faktisk på alle måder en utrolig dårlig introduktion, fordi det er enormt alvorligt og vigtigt emne, jeg kommer til nu. Kagen til side. Nå. Jeg møder en mand, vi falder i snak og står der faktisk rigtig lang tid. Han fortæller hans historie. Han starter på det danske arbejdsmarked, da han er 16. Han har arbejdet uafbrudt lige siden. Arbejder i Københavns Lufthavn. Flytter tung bagage. Han er 54 år gammel i dag. Og hver eneste dag, han kommer hjem fra arbejde, der gør det ondt. Hver eneste dag. Han har været på arbejdsmarkedet allerede nu i mange årtier, og har ikke udsigt til at kunne træde fra lige med det samme. Hver eneste dag, når han kommer hjem, så er der noget, der gør ondt. Han er simpelthen nedslidt. Og jeg blev mindet om det møde med ham, da jeg hørte DSU's næstformand, Maj,
holde sit flotte indlæg. Tak for det. Maj, du sagde, at man ikke kan være for ung til at forholde sig til en pensionsreform og behovet for at passe på vores nedslidte. Det er godt sagt, og dine pointer var klare. Og samtidig har Theis fra Herlev jo ret i, at det er vigtigt at slå et slag for vores arbejdsmiljø. Når mange skal være længere tid på arbejdsmarkedet, så skal vi have fokus på, at ingen må blive syge at gå på arbejde. Og derfor også en særlig hilsen til dig, June, fra Frederikshavn. Mange har rost mig for min beretning, men jeg vil gerne sige, at du om nogen fortjener anerkendelse for dit indlæg. For du fortalte på kort tid, med få ord, de hårde sider af vores arbejdsmarked. Jeg er ikke i tvivl om, at det for Socialdemokratiet er en bunden opgave at finde ud af, hvordan vi i fællesskab kan blive bedre til at passe på vores nedslidte. Det er en bunden opgave, venner. Jeg skal til at slutte, men lige et par kommentarer til dig, Frederik, fra DSU, som sagde, at vi ikke må sælge vores mandater for billigt. Vi må ikke lurepasse. Nej, Frederik, det er jeg enig med dig i. Vi skal bruge tiden frem til næste folketingsvalg fornuftigt. Vi skal udvikle vores politiske platform. Og vi skal selvfølgelig gøre det tydeligt for enhver i det her land, at vores politiske alternativ er bedre for Danmark. Og det kommer også til at ske. Og så er der Per Mortensen fra Ballerup, min gode ven, som fortalte os om sin hund, Balder. Kan I huske hunden, der gøede af paraplyen fra Dansk Folkeparti? Jeg tænker sådan set, Per, at Balder slægter dig lidt på. Og du har jo ret i... Du har jo ret i, at det er en noget speciel situation med Dansk Folkeparti. For nyligt, der optrådte deres gruppenæstformand Søren Espersen i en artikel i Jyllandsposten. Søren Espersen sagde, at Dansk Folkeparti var i opposition til regeringen. I opposition. På et tidspunkt, der siger Grisling til Peter Plys. Det var altså ikke særlig klogt sagt, Peter Plys. Og så svarer Peter Plys, det var klogt, da det var inde i mit hoved, men så skete der noget på vejen ud. Det er da noget vrøvl, du siger, Søren Espersen. Der er jo kun én grund til, at Lars Løkke Rasmussen er statsminister i Danmark. Og det er Dansk Folkeparti. Det er os, der er i opposition. Rigtig opposition. Konstruktivt. Fordi vi er mandater, der arbejder, men samtidig insisterende, fordi vi vil et mere retfærdigt Danmark. Det skal der ikke være nogen som helst tvivl om. Og det viste debatten i dag og i går også. Mere end 100 har indtegnet sig deri. Nili, som var på talerstolen for første gang, fra Valby, hvis jeg husker ret, rejste en kritik af os, som vi skal lytte til. Nili sagde, at vi ikke må blive et forsikringsparti. Det er jeg enig i. Det er jo rigtigt, at Socialdemokratiet ikke skal være et parti, man går til i frygt for fremtiden. Socialdemokratiet er først og sidst et parti for drømmene om i morgen. Tak for debatten. Jeg tager det hele med mig, og tak for ordet nu.